blæseværsdag i dag. Så vil jeg gå rundt og ønske alle glædelig blæseværsdag, sagde Plys. Se, så går han med sin halsbånd på. Først stoppede han ved Grislingens hus. Der griste en glædelig blæseværsdag, sagde Plys. Grislingen var i færd med at feje blade sammen. Det var ret svært, for det blæste så meget. Men lige pludselig begyndte Grislingen at blæse væk, og Plys greb fat i hans sweater. Den var begyndt at trævle op. Så der stod Plys og holdt Grislingen i båd. Prøv at se, hvordan han farer afsted nu. Nej, snart fløj Grislingen højt op i luften, mens Plys stadig holdt fast i tråden.